Revas, som er affaldsselskabet i Viborg Kommune, har gennem årene brugt mange ressourcer på at informere borgerne om rigtig håndtering af affald, med gode resultater. Men alt kan gøres bedre, og derfor valgte man i 2010 en ny kurs. Vil man ændre holdninger for alvor, skal man have fat i børnene og gøre dem til fremtidens miljøbevidste borgere. Resultatet blev affaldsgrandprixet Container. Et 3-ugers skoleprojekt, som blev gennemført med 1000 6. klasses elever i Viborg Kommune i foråret 2010. Ved konkurrencens start modtog alle klasser en lille affaldscontainer med værdifulde ting. Et klassesæt, der rent faktisk skal genbruges senere. I spanden var der blandt andet login-kort, armbånd, mobiltelefon, mystery cards og forskelligt affald til de forskellige udfordringer. Et meget anderledes klassesæt med overraskelser. Og et vigtigt valg mellem kategorierne kommunikation, kreativitet og videnskab. Med spændende udfordringer forud. Grandprixet var i fuld gang. Børnene gik op i det med liv og sjæl. Skolerne rapporterede undervejs om masser af engagement, og ofte blev såvel frikvarterer som fritiden inddraget. Helt frivilligt. Omdrejningspunktet var websitet Container.dk med ugens opgaver, tips, tricks og god baggrundsviden. Kort sagt, et interaktivt værktøj på børnenes præmisser. Åbent døgnet rundt. Det var også her, man kunne se Container TV. Børnenes egen tv-station med 3 ugentlige nyhedsudsendelser og optagelser fra de forskellige skoler. Bag indslagene stod de 2 juniorreportere, som blev castet til lejligheden, og undervejs fik nærmest stjernestatus. Og så var der lige den sociale dimension, nemlig at børnene kunne tilmelde sig projekt Lossepladsen og hjælpe fattige lossepladsbørn i Liberia helt gratis. Børnene selv, ja, de var hurtige til at inddrage andre sociale medier. Og googler man container, finder man i dag links til indslag på YouTube, Facebook, Go Supermodel og en lang række andre. 3 ugers intensiv indsats i skolerne. 1000 nye unge ambassadører. Mange mindre søskende, der glæder sig til næste år. Børn, der har fået øjnene op for miljøet. Børn, der er blevet udfordret på tid, evner og vilje. Svage børn, der har oplevet en sjov succes. Glade og trætte lærere, der ser frem til en gentagelse. Og et stort finaleshow, hvor samtlige elever og deres lærere hyldede hinanden i tinghallen, der i dagens anledning var bygget om til en genbrugsplads. Med underholdning, musik af Stomp Up Front og børnenes yndlingsvært Felix Schmidt. Som var det en anden Oscarfest, blev de nominerede vist på storskærm og catwalken. Og vindergrupperne fra hver kategori kunne invitere hele klassen med i Djurs Sommerland. Men der var mere endnu. Som en tak for den store indsats under hele projektet, sluttede Revas-festen af med at forære alle elever biografbilletter til filmen Blå Mænd. 2 særforestillinger med grin og genbrug. Projekt Container er blevet markedsført som verdens første 100% genbrugskampagne. Og netop derfor skulle alle klasser medbringe container og klassesæt til finalen. Så kan de nemlig genbruges, når næste års nye 6. klasser skal have en rigtig god oplevelse. Både lokale og landsdækkende medier har undervejs fået øje på container. Og det samme gjorde en stribe kommuner og affaldsselskaber rundt omkring i landet.